Vi skal lave yoga, så jeg håber, du er klar. Måske har du rullet måtten ud. Det kan være, at du får brug for et tæppe eller en klods, når vi skal ned og sidde. Og ellers tænker jeg ikke, du får brug for noget udstyr i dag. Så gør dig klar. Du står med lidt afstand mellem dine fødder. Og lige mærk dine fødder, dine tæer og hæle. Mærk begge dine ben. Brystet. Prøv at løfte brystet lidt op og lad skuldrene slappe af. Og så armen. Mærk hovedet. Så lad hagen synke lidt ned mod halsen. Og lad hovedet trille lidt fra side til side. Nogle gange. En venlig opmærksomhed til din nakke. Måske knaser det lidt i nakken hos dig, ligesom det gør hos mig. Kan lade hovedet komme op igen. Og så kig fra den ene side til den anden side, så du kigger over skulderen. Så du kigger bagud, ligesom hvis du skulle orientere dig, når du cykler eller kører bil, går. Og så bare lad hovedet komme ind i midten. Sæt dine fingre op på dine skuldre. Cirka lidt rundt med skuldrene. Også den anden vej rundt. Og så lad albuerne vende frem, og så stræk armene. Lad fingerspidserne vende ned, og bøj. Det er et par gange til. Mærk dine arme, din albue, håndledene, hænderne. Ud til siderne, præcis det samme. Og så lad armene komme ned. Cirkel lidt rundt med dine hænder. Også den anden vej. Bøj og stræk dine fingre. Og så lad armene hænge. Ryst dem lidt. Og lav lidt større afstand mellem dine ben. Hænderne kan hænge, eller du kan sætte dem på hoften. Og så cirkel rundt. Også den anden vej rundt. Og så prøv at lave uendelighedstegn, som væltede 8-taller. Også den anden vej. Og stands. Du kan lave en normal for dig afstand mellem dine fødder. Og så løft din hæl op på den ene fod. Læg et tryk ud mod din tær.
Så kom helt op på tåspidsen og læg oversiden af foden op. Løft foden fri og cirkel rundt. Hvis du er ved at vælte, så kan du bare lige støtte lidt med armen ud til siden. Cirkel den anden vej rundt. Bøj og stræk den underbenene, knæ. Og så sæt foden ned. Så gør vi præcis det samme med den anden fod og det andet ben. Så løft den anden hæl op. Læg et tryk mod tæerne. Og så kom helt op på dine tær, helt op på tåspidserne, store tåen, og så lægger du oversiden af dine tær ned. Nogle gange kan man få krampe her, eller lige tendens til det. Så du presser din højre fod, eller den fod du står på, ned nu, når du løfter benet op. Så du løfter benet op, og cirkler rundt med foden. Måske fokuserer du på et sted, der er stille foran dig, hvis du har svært ved at holde balancen. Cirkel den anden vej rundt. Og så bøj og stræk benet. Mærk dit knæle, din balance. Og sans. Sæt foden ned ved siden af den anden. Så lige mærk din fodkontakt. Lad hænderne mødes foran brystet. Tag en let indånding. Ånd ud. Ånd ind, lad armene komme ned. Ud til siden af det bagud og op. Og på udånding armene ned, ud til siden. Og hænderne til hjertet. Det gør vi 2 gange til. Ånder ind. Kigger op mod hænderne. Ånder ud. 1 gang til. Ånder ud. Godt. Så skal vi til at lave solhilsener. Vi starter roligt, og så bygger vi solhilsen op. Så træd frem på den forreste del af munden. Lad hænderne mødes. Tag en indånding. Og sådan ud. Ånd ind, lad armene komme ned, ud til siden og op, kig op. Og på udånding armene ud til vandret. Herfra læn dig ned, bøjet knæ. Lad armene komme med dig ned. Støt med fingerspidserne. Lige vær her et øjeblik og slip lidt i hovedet. Se om du bare kan lade hovedet hænge. Pres din tær hele ned, bøj lidt i knæene, så du ligesom træder ned i måtten. Så løft hovedet lidt op, kom op på fingerspidserne. En lille spænding i maven. Lad armene komme ud til siden, og så løfter du dig op. Hilser. Og armene ud til siden. Hænderne foran hjertet. Ånd ind og hils. Armene ud og op. Og på udåndingen, armene vandret herfra, bøj dig ned, fingrene ned. Lad hænderne komme op på dine skinneben. Indånding, svej i ryggen,
rigtig ræk hjertet frem. Kigger skråt ned. På udåndingen blød op. Hovedet hænger ned. Hænderne på skinnebenene igen. Indåndingen rækker hjertet frem. Stræk. Løft brystet frem efter. Udåndingen bliver blød. Hovedet hænger. En sidste gang. Indånd. Armene. Strækkes. Brystet skydes frem. Ånder ud af hovedet. Så løfter du op på fingerspidserne. En lille spænding i maven. Indånding, armen ud til siden, og så løfter du dig op. Og hænderne til hjertet. Ånder ind. Ånd ud og bøj dig ned. Indånd. Ræk hjertet frem. Nu støt med fingerspidserne i gulvet eller på skinnebenene. På udånding lad højre fod komme langt tilbage. Sænk knæet ned. Bliv her. Træk væk. Kigger frem efter. Tag et par åndedrag. Du støt med fingerspidserne, ligesom jeg gør lige nu, eller flad hånd. Bagerste fod er flexet. Du sætter dine håndflader ned. Løfter bagerste knæ. Pres ud igennem de bagerste ben, ud igennem hælen. Nu skal foden frem igen. Så løfter foden tilbage. Og her ånder du ud. Indånd. Tag venstre ben tilbage og sænk knæet ned. Bliv her. Træk vejret. Prøv at have en lille opmærksomhed på, hvordan du har dit hoved, din nakke. Om du kigger op eller ned. Prøv at se, om nakken kan være rimelig neutral. Så løfter du bagerste knæ og presser ud igennem hælen. Og så skal bagerste fod tilbage igen, parallelt med den forreste fod. Løfter tilbage. Indånd, lad armene komme ud til siden og op. Lidt bagud. Og så lad armene komme ud til siden og hænderne foran hjertet. Okay, så lad os gøre os klar til vi tager nogle runder sammen. Jeg starter med at diktere ligesom nu. Når vi når lidt længere frem, så nævner jeg faktisk kun vejrtrækningerne. Så vi kommer ind i et flow sammen, hvor vi trækker vejret sammen, mens vi laver solhilsen. Hænderne foran hjertet. Tag en indånding. Ånd ud. Indånd. Lad armene komme ned ud til siden og op. Hils på solen. Og på udånding armene ud til vandret. Bøj dig ned. Fingrene ned. Eller hænderne på skinneben. Indånd. Højre fod langt tilbage. Sænk knæet ned. Kig frem eller op. På udånding tilbage et hundestræk. Indånding frem i planken. På udåndingen sænk knæ, bryst og hage ned. Indåndingen sænk hoften. Løfter op i kobraen. Og på udåndingen kom op i et hundestræk. Indånd, højre fod frem, sænk venstre knæ ned og kig frem eller op. Og på udåndingen frem i foroverbøjning. Indånd, armene løftes op, hils på solen.
Og hænderne ned til hjertet. Ånd ind og hils armene bagud, kig op. Og på udånding armene ud til vandret. Her bøjer du dig ned. Nu er det venstre fod, der skal tilbage. Indånd, venstre fod langt tilbage, knæet ned, kig frem eller op. På udånding tilbage, hundestræk. Indånding frem i planken. Og udånding ned, knæ, bryst, hale. Den her stilling hedder larven. Indåndingen op i kobraen. Og udåndingen hundestræk. Indåndingen venstre fod frem. Kigger op eller frem. Og udåndingen bagerste fod til forrest. Indåndingen løfter op. Hen. Og hænderne til hjertet. Ånd ind og hil. Ånd ud og bøj dig ned. Armene ud, fingrene ned. Indånd. Højre fod langt tilbage, send knæet ned, kig op. Og på udåndingen, forreste fod tilbage til hundestræk. Indåndingen frem i planken. Og udåndingen larv. Indånd, klid op i kobraen. Udåndingen hundestræk. Højre fod. Indåndingen højre fod frem, tænk bagerste knæ ned. Og udåndingen foroverbøjning. Indåndingen løft op og hen. Og hænderne til hjertet. Indånd hil. Og udånding bøj dig ned. Ånder en venstre fod tilbage, send knæet ned. Ånd ud, hundestræk. Indånding frem i planken. Ånd ud, larven. Ånder ind, kobraen. Ånd ud og hundestræk. Indånd, sving venstre fod frem, sænk højre knæ ned. Og frem i foroverbøjning. Indånd løfter op hen. Og hænderne til hjertet. Ånd ind og hil. Ånd ud og bøj dig ned. Indånding, højre fod langt tilbage, send knæet ned. Udånding, hundestræk. Indånd, planken. Ånd ud, larven. Ånder ind, kobra. Ånder ud, hundestræk. Indånd, højre fod frem, send knæet ned. Ånd ud, foroverbøjning. Indånd, op og hil. Og hænderne til hjertet. Ånder ind. Ånder ud, bøj dig. Ånder ind, venstre, send knæ. Ånder ud, hundestræk. Ånder ind, planke. Ånder ud, larve. Ånder ind. Ånder ud, hundestrækker. Ånder ind, løft venstre fod frem, send knæet ned. Ånder ud, foroverbøjning. Indånd, ruller op og hilser. Og hænderne til hjertet. Ånder ind.
Ånder ud. Ånder ind, venstre tilbage, sænk knæ, kig op. Ånder ud. Ånder ind. Og lang. Ånder ind. Ånder ud. Så lad os tage højre den gang. Ånder ind højre, frem til knæet. Og frem i foroverbøjningen. Ånder ind. Og hænderne ned. Lad armene komme ned. Og så mærk kroppen. Jeg tror, det blev sådan cirka 3 runder. Og mærk efterklangen nu. Åbn dine øjne, hvis de er lukket. Godt. Du skal ud i trekantstillingen og stå. Det vil sige, at du skal bruge måttens lange led. Du skal lave stor afstand mellem dine fødder. Vi laver den strakte trekant først, og så bagefter den bøjet. Drej din højre fod mod højre. Venstre fod. Drej den enten lige frem, eller træk den lidt til dig. Lad armene løfte sig op. Løft også brystet. Giv en opmærksomhed på, at du ikke overgør og bliver helt rigid i stillingen, så du stadigvæk er lidt blød og bevægelig i dine arme. Og så din højre hånd kom ned mod gulvet til højre, så du læner dig ned i et sidestræk. Du kan støtte med fingerspidserne på hånden eller håndryggen. Og så løft din venstre arm op. Måske kommer du ned og støtter ned i gulvet. Træk det. Du kan kigge frem, ned eller op. En lille spænding i maven. Løft dig op. Kig ud over højre arm. Og så bøj frem i højre knæ. Knæet er cirka over din ankel. Og knæet flugter de midterste par tær, så du ikke taber knæet ind efter. Forlæng dig frem nu. Og spænd lidt op i maven. Og så læg din underarm ned på låret. Håndfladen vender op. Så løft din venstre arm op. Skub din højre skulder ned, så du har plads mellem ører og skulder på højre side. Og så lad din venstre arm, hvis den kan, komme op langs øret og stræk dig. Så skal du op igen, så du bliver ved med at have højre knæ bøjet. Løfter dig op. Strækker benet, drejer tæerne frem og sænker armene. Drej venstre fod mod venstre. Armene fremad og kigger mod venstre. Vi fornemmer, om armene cirka er på linje. Så den strakte trekant først. Læner dig ned mod venstre. Løfter højre arm op. Lige se, hvad vil kroppen til den her side? En spænding i maven, når du løfter dig op. Bøjer frem i venstre knæ. Forlænger dig frem. Underarmen på. Så det du ikke gør, du falder ikke sådan sammen her. Du løfter hovedet fri, trækker din venstre skulder lidt bagud, og så strækker du op. Lad din højre arm komme til højre øre.
Så øg strækket. Skal du op igen. Højre arm løftes op, bagud løfter hovedet og kroppen ned. Og så sænker du armene ned. Kommer ind og står et øjeblik. Og måske lukker du endda øjnene et øjeblik og lige mærker efterklang. Så kan du åbne øjnene igen. Og så lige så roligt komme ned og sidde. Så vi skal lave en rygsøjledrej. Hvis du har brug for at sidde på en klods eller andet, et tæppe, så kan du gøre det, hvis det gør det nemmere for dig at sidde. Og så kan du lade benene være strakte frem til en udgangsposition, eller som en udgangsposition. Bøj dit højre knæ nu. Og så sæt din højre fod over på ydersiden af dit venstre ben. Hvis du har mulighed for det, hvis dine hofter siger ja tak til det, så kan du føre din venstre hæl mod din højre bane. Og så kan du tage fat omkring dit højre ben og lige rigtig give det et kram. Lige krøller lidt sammen her. Løft hovedet op. Bliv ved med at holde fat omkring dit bøjede knæ med din venstre arm eller hånd. Løfter brystet op. Så drejer du mod højre. Højre arm kommer også ud til siden. Drej længere bagud. Og så placer din hånd i gulvet bag dig. Kig til siden eller bagud. Så kan du dreje frem igen. Og kom ud af stillingen. Stræk benene frem. Så kan du bøje venstre knæ. Og sæt venstre fod over på ydersiden af dit højre ben. Dengang laver jeg drejningen med mit højre ben strakt. Men du er velkommen til at krølle benet ind, hvis du kan det. Hvis du har strakt dit højre ben, så flex foden. Så lige giv dig selv et ordentligt kram her. Kram det bøjede ben. Det løftede ben. Så løfter du hovedet op. Bliv ved med at holde fat med højre hånd om benet. Eller armen. Brystet er løftet. Venstre arm ud til siden. Og så drej bag. Placer fingrene eller håndfladen, den knyttede hånd bagved dig. Kig til siden eller bagud. Og så roligt kom tilbage igen. Og lad benene strækkes frem. Det sidste vi skal lave her, inden du skal ned og hvile, det er foroverbøjning Paschimottank. Så nu drejer jeg mig lige, så du bedre kan se, hvad jeg laver her på måtten. Det er den, hvor benene er fremme, og vi skal frem og have strakt vores ryg.
Hvis din lænd er lidt følsom i dag, så bare bøj knæene, når vi læner os frem. Må man gerne. Hvis det er nemt for dig med de her foroverbøjninger, så kan du flekse dine fødder. Lad armene komme bagud, støt med fingerspidserne og skyld brystet lidt frem. Og så løft armene op. Drej dig. Og på udåndingen bøj dig fremad. Hænderne kan være, hvor de kan nå, måske i måtten, eller det kan være, at du støtter hænderne under din læg. Det kan være, at du slapper dine fødder af. Det kan også være, at du rækker ned og tager fat om fødderne, hvis det er en mulighed for dig. Træk vejret roligt. Så skal du op igen, så du løfter hovedet, ruller ryggen op, armene trækker du med dig bagud og op. Og så bare lad armene komme ned. Og så kan du komme ned og ligge på ryggen. Så den her yoga-klasse er ved at være slut. Hvis du prioriterer det, hvis du har mulighed for det, så læg dig ned på ryggen og vær her cirka 5 minutter. Og hvis ikke du har mulighed for det, så kan du bare slukke for videoen nu. Ellers læg dig til rette. Tag eventuelt et tæppe over dig. Måske har du en yogapølle, som du kan lægge under dine knæ. Og jeg skal nok hente dig tilbage, når der cirka er gået 5 minutter. Så bare læg dig godt til rette. Måske tager du en øjenpude med på, når du lægger dig ned. Du lægger dig til rette. Slapper dine fødder og ben af. Lad armene finde ro. Brystet, ryg, åndedrættet. Måske tager du nogle dybe vejrtrækninger, inden at du lader vejrtrækningen passe sig selv. Lukker dine øjne og bare finder hvile efter yoga.
Det er ved at være tid, at du skal vende tilbage fra den lille hvilepause. Så begynd at orientere dig ud efter igen. Begynd at bevæge fingre og tær. Mærk, om du skal strække dig. Trill om på siden. Og så find roligt op og sid. Lad hænderne nede foran brystet. Tak for nu. Namaste.